Vil du også have en automatiseret etiketeringsproces i din produktion, der kører realtid uden fejl? I stedet for manuelle indtastninger, usikkerhed om, hvad der faktisk er blevet printet, og uden at skulle investere tungt i store, komplekse IT-setups, så er her noget for dig. Hos Integrator har vi udviklet Just Print by Integrator, en løsning baseret på Nice Label, men tilpasset små og mellemstore produktionsvirksomheder, der ønsker en etiketeringsløsning med et simpelt print management system. Just Print by Integrator er en integration til Loftwares Nice Label system, hvor du kan designe, administrere, printe etiketter baseret på realtidsdata fra dit ERP-system. Resultatet er færre manuelle processer, færre fejl og etiketter, der altid bygger på rigtige data, direkte fra ERP. Kort sagt, professionel etiketering, der bare virker, og som kan vokse med dig, når dine behov ændrer sig.